Anne-Marie Cornelsen, hun lavede altid nogle skitser, inden hun gik i gang med sine større projekter. Jamen altså, hun er jo startet med en idé i hovedet, og så har hun så lavet sikkert nogle skitser i sin skitsebog, og fremlagt dem for dem, der skulle have en bestilling. Og så har hun sikkert gået i gang med at lave sine skitser i voks. Og ret tit var de meget små i starten, og så bliver de større og større, jo mere kød der kommer på, ikke? Så har hun så senere gået over til at lave dem i ler. Og nogle gange har hun lavet den i den størrelse, der skulle have, altså en til en i ler. Og så herefter er der så lavet en gipsafstøbning af lerfiguren. Hun har afformet den her lerfigur, hun har lavet, så hun har senere kunne støbe efter den. Lavet nogle gipskapper, hun kunne støbe i. Støbe i gips. Og senere har hun så kunne lave en model, som man kunne støbe i bronze. Og sådan en støbeform, den består af rigtig mange dele, hvis man har en lille hesteskulptur. Jeg gik i gang med at undersøge materialet her og fik det analyseret. Så gik jeg også på Det Kongelige Bibliotek i København. Og der gik jeg i hendes gamle notesbøger og kiggede der. Og i en af de notesbøger, der var der en lille bitte lap, hvor der så stod opskriften på faktisk. Og der var egentlig to opskrifter, en på hver side af lappen. Den opskrift, den bestod af kartoffelmel og bivoks og olivenolie og venetiansk terpentin, bag fra Bourgogne, usaltet smør og farve. Og det er jo en ret speciel voksblanding. Altså normalt er vi jo vant til, at man godt kan lave noget voksblanding i bivoks, men at putte mel i og smør i, det er ret specielt. Og det har jo også gjort, at de har været noget sarte, de her skulpturer her. De har været rigtig fedtede, så de har suget meget støv til sig. Og det kan man også godt se på dem i dag. De er sådan lidt beskidt at se på, faktisk. Inden vi gik i gang med at skulle konservere de her 200 voksskitser, der skulle vi selvfølgelig finde ud af nøjagtigt, hvad materialet bestod af. Så vi fik lavet en del af kemiske analyser. Og vi fandt jo også den her opskrift, som fortalte, hvad de bestod af. Men vi kunne ikke være sikre på, at alle var lavet på den måde. Så vi fik alligevel lavet en del analyser. Jamen, hun har simpelthen brugt, hvad hun havde i sit køkken, tror jeg. Og hvis der skulle en metalstiver i en af de her figurer, jamen, så har hun taget en af sine hårnåle. Og det kan vi se på nogle af de rygfoto, vi har taget. Der kan man se de der fine hårnåle lige så tydeligt. Og jamen, hun har også brugt tændstikæsker. Hvis hun skulle have et fundament til en af sine små statuer, jamen, så har hun taget en tændstikæske. Og det kan vi også se på røntgenbilledet. Vi har nogle rigtig gode røntgenbilleder, hvor man kan se de små enderne af tændstikkerne, de stikker frem. Og den har jo egentlig haft en god facon som sokkel. Jeg synes jo egentlig, når man ser dem her, kan man da godt se ligheden med den, vi ser i dag. Den har de rigtige proportioner. Hun har ramt de rigtige proportioner fuldstændig. Og det synes jeg egentlig er fantastisk i sådan en lille model, der kun er 10 cm høj. Ikke?